Hej, jeg er Dr. Britt Korti, Ph.D. I årevis kæmpede jeg med eksem, og intet virkede. Men da jeg opdagede kraften i frisk, økologisk hvedegræsjuice, forvandlede det min hud. Den oplevelse førte mig til at skabe Britt Superfoods, så alle kunne få adgang til den samme friske, økologiske ernæring. Vores prisbelønnede hud-, hår- og negle superfood juicer er designet til at nære dig indefra og ud. Vi dyrker alle vores superfoods økologisk, udendørs i naturlig sollys og næringsrig jord. Aldrig pulver og aldrig bakkedyrket. Dette resulterer i langt mere potente og næringsrige ingredienser. Hver portion er fyldt med vitaminer, vigtige enzymer, antiinflammatoriske forbindelser og afgiftende ingredienser, der støtter klar hud, stærke negle og sundt hår. Uanset om du har akne, eksem eller bare ønsker at stråle naturligt, så er dette en enkel og effektiv måde at begynde at nære dig selv og din hud indefra helt naturligt.